Jeg vågner nøgen i den her lejlighed. Der ligger en mand i gang med at give mig et blowjob. Et overgreb er dybt krænkende, uanset dit køn. Hvem fanden skal man gå til, når man er blevet overgrebet af sin egen far? Jeg har virkelig brug for hjælp til at komme videre. Vi skal tilbringe de næste 7 dage sammen. Vi ved, vi kan rykke dem, så derfor har vi tilrettelagt et forløb, som vi ved virker. Nej. Din fede pedo. Lort, at det er så svært at få omsorg. Mænd kan også godt være offer, og mænd kan også godt være sårbar. Det her er en af mine værste frygt. Fuck, hvor I bare sej, mand.